fanden, der flyver Gustav Adolf. Gustav Adolf, kom ned med det samme! Gud, hvor herligt! Gustav Adolf! Så løb der efter ham for helvede! Det er fandme ikke naturligt. Det er jo modernt. Jamen, gå ud i iskoldt vand. Fy for satan! Så ligger de så i sandet som kameler nede i Sahara. Der er bare det, vi er altså ikke kameler, du. Sådan gjorde vi altid i Andesbjergene. Nej! Lad være med hysterisk, ikke? Når en mand skal, så skal han... Åh, min god. Lovie. Hvad er en luder for noget? En luder? Ja. Ja, det er en kvinder, som tykker om mænd. Den var fandme god, svinger. Baden. Baden? Ud og bade. Jeg kom der, Abraham. Moment. Ja. Goddag, Abraham. Nå, det er sgu da rart med en menneske, der kan sprog. Gå med i lunden, så spidser vi munden. Og fløjter den gamle sang om kærlighed. Her mangler vi Gud ikke noget. Glæd dig til den store badedag.